Peter? Ja. Kan godt huske min tid, Peter. Du sagde, min hest, det var mig, der gik i stykker, fordi det var metal. Ja. Det var ikke metal, det var ikke metal, der var gået i stykker, jo. Ja. Det ved du godt ikke. Ved du ikke? Det var rent plastik, det der er gået i stykker. Altså det er metal, altså det holder ikke engang... Jeg ved ikke engang, hvad fanden egentlig var for... Peter, du skal ikke gå. Nej. Nej, det har jeg ikke rigtig brug for. Yes! Det er, hvor jeg har fået en ny skill, eller mod. Er du snart færdig, så vi kan turn den ind? Ja, sådan der. Jeg ved, hvor mange skud den skyder gang, den her. Lop, jeg kaster mit våben. Hvordan gør du det? Og lærer inden. Tror jeg. Nej. Jamen, han kaster det bare. Det lækker. Lækker nu? Det gætter jeg på, fordi det er i hvert fald sådan ud. Så kaster jeg det igen. Hvad tager du den her? Hvad mener du? Der er jo en med besuge. Det var fandme ikke vildt. Nå. Det er en god parkering. Jo, brug alt det hele. Kan du vide, hvor meget HP jeg har? Nej. 5 HP. Og 330 HP. Vil du spare? Du står, du spare. Oppe i den stjerne, der står der... Hvad? Men så kommer jeg med at sige, at det er egentlig også, jeg er jo... Altså, jeg prøver at tænke, så knipper jeg, så pludselig, hvis jeg stikker jeg sådan en kniv i ryggen på dig, og så... Plønner jeg 5 minutter, jeg faktisk har sparet på Team Fortress 2. Ja, det er sådan. Altså, Peter, på min der er du foran mig. Ja, det er du. Eller hvad, jeg er foran. Jamen, hvordan kan jeg så være, du ved, at jeg har noget på hjelm, du kigger engang bagud? Nej, der står du spare oppe i venstre hjørne, der står der mit navn. Nå. Der står der... Det står der stadig det? Der står spy ned under. Altså i stedet, der står Benjamin, og så ned under, der står der spy. Lige ved siden af, hvad level du er i. Det er mærkeligt nok. Det er ikke rigtigt, det sker ved dig. Kom lige ned. Wow.
out, Hunter. If you're gonna be a part of the Crimson Raiders, you better know how to use elemental weapons, don't you think? I've just got a crate of spanking new Malawan elemental weapons. Wanna help me test them out? I'll see you in the... Fire weapons are extremely effective against flesh, but they're crap at destroying shields. Now, burn that imperialist bastard like a skag steak! Benjamin, din mor er doven. Hvad? Din mor er doven. Nå. Men jeg skal gå ud til hende, for at få at vide, at jeg skal gå ind igen for at hente noget mad til hende. Kæft, han tyk. Ham der, han er med i en anden. Det ved jeg godt. Hvad laver du? Skyder ham der. Ja, du bruger ikke de rigtige våben, gør du? Det er ikke det våben, skal man bruge. Jeg har det på mig. Det her. Prøv at vente. Sådan her. A few good hits from a shock weapon with now what else? Armored targets like these damn Tyrian robots can take a lot of damage. Unless you've got a corrosive weapon. Now let's try out these new slag weapons. Now that he's lagged, he should be easy enough to finish off. Switch to another weapon and hit him again. Great! The weapons work, and you're ready to take on Handsome Jack. Now, let's talk about your payment. If you want to purchase any elemental weapons like these, you can always buy some from your friendly... Det er ham der. Det ved jeg da godt. Crazy Øre, han var også med i jætteren. Nå, hvis jeg køber noget ved ham, hvad? Du køber noget ved ham. Hvad? Du køber noget ved ham der, Øre. Hvem? Øre. Hvor skal jeg gøre det? Og hvor er du overhovedet henne? Over ved Øre. Nå, jeg prøver lige at se, hvad han har overhovedet. Han har sådan noget upgrade eller mods. Har han ikke sniper-ammo? Nå, det har, jo, det har han der. Ammo? Eller sniper, var. Ja, hvad fanden hedder det? Upgrade. Mm. Sådan der. Køb to ting. Jeg vil så gerne have noget liv snart. Tager du noget liv? Har du egentlig set, hvad det koster, Peter? Det koster de der lille af nogen, eller? Ham der øvrigt, Peter, har du set, hvad han tager på penge? Der er liv hernede. Jeg kommer. Hvor? Over under trappen derovre. Nu fik vi våben. Der er liv der nu. Ja, men jeg kan bare finde noget at dræbe nogle banditter. Jeg vil gerne have revolver. Revolver? Det er ikke bare en pistol. Hvad? Det er ikke bare en pistol. Nej, det, altså, det er sådan det er dem, har du ikke set den nu, hvad skyder med revolver, så skal den sådan, så skyder den så rigtig hurtigt, altså lige så hurtigt, sådan altså, revolver, de har kun 6 skud, sådan cirka, ikke? Som en pistol, der har 18, sådan cirka, måske 42 faktisk endda. Hey, hvad er det, han holder? Tak.
right thing standing between this city, hell, the whole planet, and Handsome Jack's army. I left info about my whereabouts in my safe. You can use it to store anything you need. This is your home now. Good luck. Jeg har en sniper, hvis det er noget. Hvor? Hvor? Nå ja. Det er ikke bedre meme, jeg vil gerne have den. Hvad med det? Det er det vaskeri, det her. Jeg synes, jeg har set hende der før. Hvad har du? Mener hun, hun er med i jætteren, er hun ikke? Åben! Åben! Ej! Hæ? Nå. Hvad fanden skal vi komme derhen? Der er en trappe opad. Peter? Ja? Der er noget derinde, der hedder Vault, som vi kan have vores ting i, som vi ikke har nok plads. Jeg har nok plads, for jeg sælger bare alle de ting, jeg ikke skal bruge. Altså, jeg sætter bare mine pistoler ind, bare fordi jeg bruger ikke den lorte pistol. Jeg er stuck. Jeg er stuck. Sådan. Go to Frostburn Canyon. I'm starving. I want to eat your babies. Oops. I'm starving. I want to eat your babies. This might sting a little. Perform surgery. Ooh. Man gør det. Det vil jeg gerne lige op og se. Do not harm. Man, mit liv, som jeg hopper på ham. Så det ikke gør noget. Du må ikke dræbe ham. Jeg ved ikke, hvem fanden man skal gøre den her mission. Ja. Wow. Hvorfor vil man overhovedet have Dr. Z til at gøre noget for en? Hvad? Hvorfor vil du overhovedet have Dr. Z til at gøre noget for en? Hvad er det gennem ham? Ja. Så må vi lave en operation her. Peter, prøv lige simpelthen der herovre. Jamen, operation. Dræber man nu. Ja. Lav en operation. Kommer til at dræbe ham. Du er tæt nok på. Hvad med det, du sagde det? Snak med Claptrap. Jeg er gonna die! Hvad laver du? Jeg står på et hegn. Ja.